tog på skovtur. Det er bare ikke på vores egen skov. Så nu er der jo selvfølgelig snor på, det er klart. Så nu er det ikke vores egen skov, så er der jo selvfølgelig snor på. Det er klart. Man kan se, vi er faktisk i Valø og Slotspark. Rigtig hyggeligt. Og så har vi valgt bare at tage billeder med. Hvad er dig, skat? Ja, og I kan se, der er effekten af den lange snore, ikke? 8-10 meter. Hun kigger, og en gang imellem stopper op og ser, at jeg kan se nogle mennesker, og så kigger hun, og så går hun bare videre, ikke? Og det er jo det, man skal. Men det er effekten af den lange snor. Kan I se? Står hun lige og kigger hernede. Det er faktisk min mor, der kommer gående der. 75 år. Og så sakker man lidt bagud, sådan er det jo. Så kigger vi lidt på hende og venter på hende, ikke? Og går videre. Så det er dejligt, fordi vores hunde kommer jo ikke ud på samme måde som alle jer, der kommer ud i alle det her store stimuli. Så der er vores hunde jo lidt på bagkant i forhold til jeres hunde rent faktisk. Og får ikke de samme oplevelser, så I kan godt se, hun er lidt valpeagtig, når hun sådan stopper op og kigger og sådan, hvad er det? Ikke noget med wuff og ikke noget med, det er ikke det, det handler om. Men der kan man bare se, at med den træning, vi har gået og lavet, uanset hvad, så virker tingene alligevel. Hun stopper jo sig selv. I kan godt se, det er jo ikke Bettina, der styrer hende overhovedet. Hun har jo den lange snor på, og der bliver hun så stoppet i snoren. Kan du se, ikke? Ja, der kommer nogle mennesker, så kan hun lige, nå, hvad er det? Nå, det er bare nogle mennesker, der, det er ikke rigtigt noget. De kigger på os. Hvad gør vi? Vi gør ingenting. Altså, vi gør det til ingenting, ikke? Så. Det er hun. Hun er super nysgerrig. Nå. Men det er fordi, at det er, at før, der har vi også, der ædede vi med nogle mennesker, skulle jeg sige. De spurgte, om de måtte klappe ind og alt det der. Ja, det måtte de gerne. Og det vil sige sådan, nå okay, der kommer nogle flere. De vil sgu nok også klappe, ikke? Det er bare ikke alle mennesker, der vil det. Så det er jo igen det der med, hvordan skal vi møde andre? Og derfor skal vi lære vores hunde at være rolige på den der, vil sige. Det er altså ikke en skal-ting at skal være sammen med andre mennesker, bare fordi de kommer gående. Men det er en mulighed. Og det er det, vi skal huske, ikke? Det er der i, at vi skal respektere hinanden. Jo, der er også en sø dernede. Har en sø dernede? Nå, er det ikke der, I vil ned? Nej, vi kan bare gå rundt her. Så det er... Jeg skal snart tisse. Ja, så er det godt, vi lige går forbi tissehus, mor. Men der kommer flere af dem. Ikke må du... Kender du det? Ja. Ballerne sammen, ikke? Sådan er det. Og Vilma, hun er lige ude og udforske og se. Ja, jeg tror, hun skal noget, ikke? Ja. Vi sagde tisse, og det ved hun godt, hvad jeg er. Så siger hun, når lige et øjeblik, så går jeg ud og gør det. Lurer mig, om hun er i gang med at finde et sted, jo, ikke? Stedet. Det rigtige sted. Nej, hun skal finde det rigtige sted. Hun skal gøre stort. Og så sidder man sgu fast, skat. Det plejer man ikke at gøre derhjemme, nej. Det er svært, når det ikke er derhjemme. Ja. Hvor kan man gøre det henne? Jeg plejer at gøre det 3-4 forskellige steder. Det er sådan, skat. Der kan I bare se, det er det, hun skulle. Nu lader vi lige hende gøre det for sig, ikke? I kan se, at vi er ikke de eneste. Jeg ved ikke, om jeg kan filme så langt. Dernede. Der er der også nogen med hunde i en lang snor. Kan I se det? Upsi. Så det er dejligt, når det er, man gør det der med, at have lang snor på, ikke? Man har jo snor på. Det er jo også for at... Der er jo rådyr her og alt muligt andet, som vi også har derhjemme. Vi kan godt sige nej til vores hunde, at de ikke må løbe efter dem. Men stadigvæk så er det jo rart, det her med, at vi er på udebane, lige at have en snor på og have 10 meter, du kan navigere i. Og 10 meter er jo rent faktisk 100 kvadratmeter. Altså det er jo sådan set 10 meter hele vejen rundt om dig. Og det er jo sådan set stort, kan man sige. Ikke? Der var hun skal. Hun venter så på os andre, skulle jeg sige, eller på Bettina. Og min mor der, sådan der. Så vi er bare i skoven og får lidt luft, ikke? Efter julemaden. Så det var bare det. Kan I have en god dag derude?